Casino Mix, Domino Matador Mix, Bamsetta Stjerne Mix, Meldorado Sidst Sammel Skipper Mix. Bamsetta angriber stærkt. Der er 100 meter tilbage, men nu kommer skipperdrengen. Gå forbi Eldorado Casino og Domino. De nærmer sig målet, kan piraters holde. Nej, skipperdrengen trækker hele feltet med op. Et fantastisk opløb. De umulige afgør, hvem der fisk. Bare det har jeg på. Og hvad siger målfoto? Den er god. Jodie Foster har en farlig ven. Han har før forsøgt at voldtage hende og mishandlet hendes kæreste. Nu er han på fri fod og stadigvæk farlig, og han truer hende til et nyt møde. There are places